tænker jo meget på det her med venner, også i den høje alder, jeg har fået. Og tankerne var også med mig i Spanien, hvor jeg jo kommer det samme sted. Og det er ikke fordi, at det er et meget fantastisk smukt sted, men det er fordi, jeg har en omgangskreds og gode venner dernede. Og som jeg sagde, også da jeg talte lidt dernede, så er det utroligt, at man kan bo et sted 1,5-2 måneder hvert år, og så have en omgangskreds, som man bare har år efter år. Og det er det samme her. Altså nu er jeg så her de 10 måneder af året, ikke også? Og omgangskredsen er noget større, og også tættere. Det betyder rigtig meget, det med venner. Også i vores generation, der er et eller andet specielt ved det, som betyder meget, og vi føles ad på en eller anden måde, som er utrolig værdifuld. Og det er jo sådan for eksempel, hvis man har været lidt væk fra hinanden og mødes igen, jamen så er kontakten der lige med det samme. Og det er meget en hjertekontakt, synes jeg, at vi har til hinanden. Da jeg var syg i sommer, før det, så jeg har samtidig tænkt på, har jeg egentlig et netværk? Har jeg egentlig et netværk? Og det viste sig så, at det havde jeg jo, fordi da jeg blev syg, og var rigtig meget syg, så var netværket der jo helt fantastisk. Og et af de store øjeblikke i netværkshistorien der, det var, da jeg var færdig nede på Horsens sygehus, og Kate kom ind ad døren, helt klædt i rødt. Smuk, helt klædt i rødt. Og jeg havde jo ligget derinde godt en uges tid i det her hvide og grå og blå, altså de kolde farver. Og så stod Kate der og var, livets repræsentant. Så jeg blev hentet og kørt hjem, og så stod veninderne der jo klar til at hjælpe mig. Pas på mig. Så tak for det. Og i det hele taget tak for rigtig godt venskab gennem mange år. Også tak til de nye venner. Altså som Tanja og jeg lige snakker om, jeg tror det var dig, Tanja, det der med, at man tror, at i en høje alder, så kan man ikke få nye venner, men det passer ikke. Så der er muligheder hele livet igennem, synes jeg godt nok. Og så det der med, jeg skal lige fortælle den her historie med Birgit. Hvad var det, du? Det var det der med, at vi var til fødselsdag hos Birgit, der fyldte 75. Ja. Og så, vil du sige det? Fortæl det. Jeg har lige fortælle. Så havde jeg haft gæster der.